Jeg vil gerne bevise toppunktsformen. Så hvis vi har et andengrads polynomium, der ser sådan her ud, fx lige med ax i anden plus bx plus c. Her har jeg defineret diskriminanten, som er b højt 2 minus 4ac. Ja. Først vil jeg lige sætte det ind i en graf. Så vi laver en valgfri parabel. Og toppunktet vil altid være hernede. Det vil så sige, at hvis det er en glad parabel, så vil det ofte ligge lavest. Og hvis det er en sur parabel, så vil det toppunktet ligge højt. Ja. Og det, som vi gerne vil bevise med den, det er, at vi kan se, at det er en symmetrisk. Så vi kan lave en symmetriakse hernede. Så kalder vi den xt, fordi den er på x-aksen. Og den er, ja. Og fordi, hvis vi så går til højre, ud af her, og går op, så kan vi se et punkt der, og det kan vi kalde xt plus h, fordi den går ud. Og fordi den er symmetrisk, så kan vi gøre det på den anden side også præcis det samme. Der kan vi også sætte et punkt heroppe. Punkt heroppe, som vi så også kalder xt, bare minus h i stedet for. Fordi de er symmetriske og har samme y-værdi. Ja, så vi kan skrive heroppe f x t plus minus h lige med parentes x t plus h. Så meningen med den her, det her beviser, at jeg kan løse den her ligning, og at jeg kan isolere xt, og at det skal give minus b brøkstreg 2a. Okay, så det vi har gjort, det er, at vi har taget xt minus h og sat ind på x's plads herover. Så vi siger a parentes x t minus h parentes, så er det plus det her b herover plus b parentes x t minus h. Og så er der til sidst et plus i. Og så siger vi lignelighedstegn. Og så tager vi den her over med plus. Så vi siger a parentes x t plus h parentes, og så sætter vi b'et ind igen. b parentes tx plus h parentes, og så det sidste herovre plus 1. Okay, der er en masse parenteser her, og vi vil gerne have ganget dem væk. Og det gør man ved at bruge nogle kvadratsætninger. Og dem kan jeg lige skrive op her. Første kvadratsætning er a, parentes a plus b, parentes højt 2, lige med a i anden plus b højt 2 plus 2ab. Det er den første kvadratsætning. Anden kvadratsætning, det er parentes a minus b, parentes højt 2, lige med a højt 2 plus b højt 2 minus 2ab. Ja. Selvfølgelig nogle parenteser her til sidst. Parentes slut til sidst. Og dem bruger vi så til at få gangen os ind i parenteserne, så de forsvinder. Ja, så vi skriver a, den holder vi lidt udenfor, og så skriver vi x t højt 2 minus h højt 2 parentes b, og så skriver vi bare x t minus h plus c. Og jeg har skrevet b her. Minus c.
nej, plus C. Yes, lige med. Og så gør vi det samme her, bare hvor det er plus. Så vi siger A, og den holder vi lidt udenfor, så siger vi x t høj 2 minus, nej, plus h høj 2 b, og så skriver vi det igen. Xt plus h parentes plus c. Godt. Der var rimelig mange parenteser i den her. Så derfor ganger vi a ind i parenteserne. Så der er a ind foran alle. Så vi siger a x t høj 2 plus a h høj 2 minus, og så siger vi 2a i stedet for 2ax t h plus ab ja, så siger ab plus ax t minus ah. Ja. Og så laver jeg den lige nedenunder, så man kan, der er plads til det. Så siger vi ax t høj 2 plus ah 2 plus a det er mig, der har lavet en fejl. Jeg sletter lige det her. Yes. Og så siger jeg plus bxt minus bh. Ja, det er sådan, vi kører. Så prøver vi lige igen, så vi er helt med. Så siger vi ax t høj 2 plus ah 2, og så siger vi plus, skal der være et minus her? Plus btx plus bh. Okay, jeg har lige skrevet det op, så det står på en lang linje, fordi det er lidt vigtigt, at vi kan... fordi lige nu skal vi se, om nogen går ud med hinanden, og der er lidt vigtigt, at vi kan se, om de går ud med hinanden på hver sin side lige nedtegnet. Yes. Så her så er der axt høj 2, og det gør der også herover, så den kan gå ud med hinanden. Så står der plus ah2, det gør der også herover. De går også ud med hinanden. Så står der plus bxt, det gør der også herover. De går også ud med hinanden. Godt. Så kan vi skrive resten op, så det er minus ax t h minus bh lige med 2 ax t h plus bh. Yes. Og derfor kan vi så sige, at vi skal få tx til at stå alene. Nej, th til at stå alene, så derfor trækker vi den her herover, så der står 4 ax th minus, og så trækker vi også b, så der står 2
B, H. Ja. Godt. Så kigger vi på, hvad for nogle vi har tilbage. Så vi har minus 2ax t h minus bh lige med 2ax th plus bh. Og det er meningen at bevise, at vi skal have fået isolere th. Ja. Så derfor trækker vi den her over på den her side, så der kommer til at stå minus 4ax th lige med, så er det, fordi der er 2, så er det 2bh. Godt. Så skal vi jo have det her til at stå alene. Vi skal have xt til at stå alene. Så vi skal egentlig bare have sagt, at vi skal dividere 4a og t ud med hinanden. Så vi siger vi siger xt lige med deroppe 2ab. Nej, det er løgn, hvad jeg siger. 2bh brøkstreg 4ah. Yes. Og fordi at 4 går op i 2, eller 2 går op i 4, så kan vi bare skrive, nemlig skrive, at minus brøkstreg 2b, og så skriver vi 2, fordi de kunne gå op i hinanden, og så a, fordi h går ud med hinanden. Og så kan vi se, at det passede sammen her. Og ikke nok med det, så har vi også bevist, at den var symmetrisk, den tegning, jeg lavede som det første. Ja, fordi de gik matchet.